not so far. Dårlig miljøkobling. Dårlig miljøkobling. Nå så var jeg klar til å la næse der, va? Nå, vel nå. Well, well then. Farana. Men det er så fælt. Det må man ikke kende, det. Hvad er det så fælt? Hvad siger man? Nej, vi skal bare sætte det fælt. Det var noget smart, kan det måske man ikke? Det var meget lækkert, hvis det er det. Nej, det må du. Jeg har været uden mig. Love more.
Kobli. Toli Milo Kobli. Tony mi dokopni? Tony mi dokopni? Mamma,